Jamen, hvis vi skulle snakke om automatisering af grebene, det handler om, at efter i perioden, hvor vi har lært basic greb, og drengene har forstået, hvad gør man med arm, hvad gør man med ben, hvad gør man med hoved og så videre og så videre, så handler det om at lære dem lidt rundt omkring tegning. Det er så automatisering. Det skal foregå i bevægelse, og det skal foregå på den måde, at det er lidt udfordret i deres øvelser. Og hvis vi skulle for eksempel tage en flyndemare, hvor statisk begynder det se godt ud, og vi skulle for eksempel gå til automatisering af greb, så viser vi lige 3 muligheder, hvad vi mener med automatisering. Den første, det er, når vi sætter pres på, og så efterfølgende min makker presser tilbage. Så jeg presser ham, når han starter pres. Næste, vi kontrollerer håndler, det samme princip med pres, men nu samtidig kører vi under arm her. Og så tredje, hvor vi havner i enarmunder, han kontrollerer enarmunder. Igen, vi presser, rykker ham, så prøv at lægge mærke til, at jeg rykker ham på det her ben. Det man skal have fokus på i alt automatisering, at alt det man bruger til på, det vil sige, hvis vi tager flyndemare, så det er vigtigt, at man hiver i albuen, at man hopper ned under, så flyndemare kommer ikke til at foregå her, den skal foregå. Mens jeg er under min marker, jeg bakker ham på sig selv og hiver albuen ned. Hvis vi tager i betragtning underarmpositioner, så en gang til, hvad er det, der er vigtigt, I står i 1 eller 2 armunder? 1 armunder, hulfælder ned til hans skulder, så neutraliserer jeg forsøg på hulfæld. Jeg er fuldstændig tæt med hofte, mit ben har kontakt med hans ben. Her, der må ikke være plads imellem vores mave, så må man ikke stikke armen op. Så jeg står bare her, fuldstændig tæt, hiver ham på mig selv. Det samme gælder med 2 armunder. Med 2 armunder, det er også vigtigt, at jeg ikke falder ned med albuer, for det ellers så min makker har mulighed for at gå på livet på mig. Det vil sige, at jeg hiver albuer op, det samme principper, hofte kommer frem, benstilling, ligesom nu, jeg har begge ben lige, men jeg kan stå sådan her. Jeg kan stå sådan her, men så skal jeg stå også på bagerste ben. Jeg må aldrig stå på forreste ben. Men mindre som sagt, jeg har begge ben lige, så står jeg på begge samtidig. Og nu viser vi, hvordan kan man automatisere selve positionen for ikke røre på nullgreb. Vi tager ind om under, står i position, og min makker forsøger på forskellige greb. Yes. Det samme gælder med 2 arme under, så igen, frem med benene, op med albuer, og min makker forsøger. Du ved. Yes. Det næste ting, det er for at lave forskellige slags kontra derfra. Det vil sige, at jeg har en arm under, og min makker forsøger på at slå kunstmarker. The same, if I have 2 arm under, he try throw me. Hvis vi skulle snakke om automatisering af armtrækning, så igen, det handler om at udfordre sin elev til gå der fra forskellige positioner og gå der lidt mere besværligt for ham. Så vi starter, at min makker kontrollerer mine håndled, og så arbejder vi lidt her, og så skal jeg herfra, i stedet for at jeg styrer håndled, så min makker styrer. Så først drejer jeg armen ned, og laver armtrækning.
Næste, det er lidt det samme som med flyvende tidligere her. Sætter pres på, kører underarm på. Tælje, vi kan gå langs madrassen og køre underarm op, og så herfra laver jeg en armtrækning. Udover det, man kan begynde at implementere situationkampe. Det er situationer, hvor det tit og ofte opstår, når man laver lidt mislykket armtrækning. Det vil sige, at vi kan starte kampen her oprejst, og så 100% kamp herfra. Vi kan også starte, hvor min arm havner lidt højere op, og så har vi 100% kamp herfra. Og så tredje, det er, hvor vi er helt nede på knæ, hans knæ er oprejst, og så er der 100% kamp herfra. Hvis vi tager forsvarsreparatør, som var Mikkels problem, det der hvor man kan mærke, at min modstander har kobling til højre siden, så vi skal huske, at vi snurrer rundt til højre, mens hele overkroppen begynder at passe på venstre. Det vil sige, at jeg kigger venstre, min venstre skulder er højere op, og så her, det at jeg knækker til min højre knæ, går, at jeg kan hurtigt stå i mål, når der kommer angreb. Og nu, hvordan kan man automatisere det, hvis min marker tager kobling til højre. Han har kobling til højre, så skal jeg reagere rigtigt, men han må lave kun rulning venstre.